Jeg har fundet en voldsom video med Christina. Se mig fine. Christina begik selvmord. Christina blev myrdet. Et lejemord bestilt af Markus. Fordi du bad ham om det. Anklager du mig for mor? Ja. Du vender ikke røgnet til mig. Det var det bedste for dig og for mig og for virksomheden. Det handlede ikke om penge, det var hæv. Jeg gjorde det for familiens skyld. Jeg ville alt det bedste. Jeg skulle aldrig skade dig eller Christina. Jeg tycker om dig. Du gør aldrig egen røgnet. Det er derfor, du er her. Hvad er prisen på 40 års venskab nu omstunder? Jeg er faktisk for din skyld. Jeg har altid elsket dig. På den måde, som jeg nu kan. Uden dig var intet af det her sket. Finns ingen som backar upp dig. Ingen! Ett värt människa är skyldig i allt det goda det fick gjort. Vänster!